Hej, det er Alex. Velkommen tilbage til vores Sky Exchange 2 Lite serie her. Jeg har spillet siden sidst, som jeg plejer. Og for en gang skyld, så vrimler det med dyr herovre. Jeg ved ikke, hvorfor fik ham der hjerter der skød kyllingen, det ved jeg ikke. Jeg plejer bare at fjerne dem, jeg ved ikke hvorfor. De kommer bare igen, og det gør ikke noget. Det er bare... Det er måske godt at øve sig lidt sådan her. Så kan det få lov til at despawn. Der er ikke, det er ikke noget værd længere. Der sådan små drops som det der, fordi jeg har jeg har lavet nogle af de her. Kan jeg huske, vi rodede med dem sidste gang, og der var nogle af jer, der pointerede, at jeg glemte en glowstone, og det er helt fint, tak fordi I pointerede den slags, men jeg vidste, jeg ville lave det om, så jeg var ligeglad med, at jeg fik den samlet rigtigt derovre. Men jeg har lavet et par af de her. Der er en af de store blomster, de kalder dem blomster, IMC blomster dem her. Der er en af de store her, og så er den her, den er næsten lige så stor, hvor der er de der relays ind i midten, sådan, så vi kan forbinde flere af de her collectors her. Og de står så alle sammen og genererer. Så hvis vi kigger på den her, hvis vi kan ramme der. De står alle sammen og genererer diamanter. Og så har jeg lavet nogle mindre her. Og dem er der en del af efterhånden. Men de står alle sammen og genererer diamanter. Og så har jeg sat sådan nogle rør op, så de alle sammen ryger over i den her skuffe her. Og inde i den har jeg så nogle upgrades. Der er faktisk kun én. Det kan være, jeg skulle putte en upgrade mere ind i den. Bare fordi, hvis jeg nu glemmer det, så vil det være synd, at de bare står og... Sådan. Hallo? Ja, nu er der masser af upgrades. 13 gange, 13 gange. Ja, okay. Men nu har vi i hvert fald en masse af dem her. Jeg ved ikke, om vi kan tage dem ud og lave dem om til... og lave dem om til blokke eller et eller andet. Eller så skal jeg bede mit system om at lave nogle andre blokke end diamanter. Men det er ligegyldigt for nu. Vi har masser af EMC, og jeg har siddet her og holdt øje med den i løbet af i dag, mens jeg har set tv-serier og sådan noget, og YouTube-videoer. Og så hver gang jeg har haft råd til en ny af dem her, så har jeg bygget den ny, og så er det her gået endnu hurtigere osv. osv. Herover har jeg skiftet, vi havde nogle guldspikes her, dem har jeg taget ned, så har jeg sat diamantspikes op i stedet for. Det betyder, at vi ikke længere får XP. Men nu får vi så drops fra monster drops i stedet for. I kan se, der kommer en masse. Der kommer de her mønter nu også. Og den her, den gør stadigvæk sit arbejde. Hov. Kan vi ikke se, hvad der er i den der? Hallo? Jo, se. Sådan. Put den der op i. og herom har jeg så taget den energy collector ned, jeg havde der. Den har jeg så flyttet derover. Så den her, den står stadigvæk og laver diamanter. Den har lavet 11, mens den der over havde 1000 eller sådan noget. Så. Og her i har vi så mønterne, og i den har jeg også opgraderet. Så der kan være masser af de her mønter, og det kommer vi til på et tidspunkt at få brug for. Men jeg tænker, i dag kunne det være fedt at få kigget på den der... hvad var den hed? Jeg har skrevet ned herover. Det der Quantum Quarry, det måske være fedt. Nu fik vi at kigge det på det andet sidste gang. Jeg følte, at være inde og lege her inde i The End. Jeg kan godt lige prøve at vise jer det, fordi det er faktisk lidt sjovt. Så vi vil lige tage... vi skal have den der hammer ud. Hvor er den hammer? Hammer. Jeg putter den bare herind, når jeg ikke bruger den. Eller er den røde, vi skal have? Okay. Så kan vi lige hoppe ind i End igen. Og så det, jeg har været i gang med, det er sådan set bare mine herinde. Så vi kan finde der, hvor jeg har mine. Jeg har fjernet alle de der obsidian-tårne, der var herinde, så nu hænger de der... de der bedrock-blokke, de hænger bare op i luften. Og så er jeg bare minet herinde. Jeg kan flyve sådan her, og så kan jeg... hvis vi lige skruer op for den her, så kan jeg bare flyve og så mine på den her måde. Og så dropper den så en masse af de her items. Så fandt jeg ud af, at der var et item i den her modpack, som jeg puttede herinde. Det hedder Gem of Eternal Destiny. Så hvis vi tager den her ned... Og ind i den kan du så konfigurere, hvad den automatisk skal samle op. Så hvis jeg putter den der ind, så tager den dem fra mit inventory og putter herind i. Og det laver den så om til EMC. Og hvis vi peger på den her nede, så kan vi se, at den har 2400 EMC lige nu. Og den er sat til at... Jeg tror, at den er sat til at lave diamanter... lad os se... Diamond. Nu har den sikkert lavet en masse forskellige ting. Ja, nu har den givet mig jern, fordi der var nok til. Men når jeg så har fortalt den... at den skal samle de her forskellige ting op. Så kan jeg bare flyve rundt herinde, og så kan jeg mine sådan her. Og på den her måde har jeg så også kunne skaffe EMC hurtigt. Og der er ikke noget af det herinde, vi skal gemme. Vi skal ikke bruge andet til noget som helst. På et tidspunkt kan vi selvfølgelig lave en farm herinde måske, for at se, hvordan det fungerer.
Så kunne det måske være meget fedt, hvis hele endøen var fjernet. Det er også en ting, jeg godt kan lide at gøre. Men ellers så er det bare... Det giver heller ikke så meget længere. Ikke efter jeg har sat de andre maskiner op der, så er det her ikke en særlig god måde at skaffe ressourcer på. Men det var det, før jeg fik sat alle de der maskiner op. Lad os lige prøve at komme hjem igen. Jeg kan faktisk rigtig godt lide den her... der automatisk samler tingene op. Også hvis jeg er nede i Deep Dark, der har jeg også været nede af mine. Der kan jeg også bare gøre det samme, flyve rundt og mine alting. Og så... Men der skal jeg så sætte fakler op hele tiden, ellers så tager jeg skade. Så jeg har puttet den der væk igen. Der ind med den. Og den der kan vi putte tilbage i den her. Joink. Og vi får den ind der på. Okay. Så lad os prøve at se, hvad vi skulle lave for at lave det der quarry. Quarry. Jeg kan ikke stave. Sådan. Så vi skal lave... Okay, vi skal lave en af dem her. Det er selve quarryet, og den skal så have de her blokke rundt om. Fire af dem, tror jeg nok, eller fem. Det kan jeg ikke helt huske. Men der skal vi bruge endstone, som vi hentede, og stoneburn har vi. Og endrod, alle de der ting, det kan vi tage herinde nu. Så hvis vi siger end, så kan vi tage nogle endstone og nogle endrods. Hvad skulle vi ellers have? Skulle vi have en star? Og... Hvad skulle vi ellers have? Diamond pickaxe. Der skulle vi bruge nogle stykker af dem. Så jeg tror lige, jeg crafter det her. Og så er jeg tilbage lige om lidt. Så har jeg fået craftet de her ting. Men jeg kan ikke huske, om man skal lave det. Men så kan vi lave den her bog her fra XD Utilities. Og så kan det være, vi kan finde ud af et eller andet resonator. Kan jeg klikke på de her ting? Golden lasso. Hvor er den henne? Chunk loading mechanical, chunk loading ward, quantum, jeg kunne ikke se noget om quantum nogen steder, kunne I det se det? Er det ikke den her? Eller så kan det være, at jeg skal slå det op på internettet. Glass cutter, angel ring, wrench, scanner, mechanical, så videre, så videre. Jeg kunne ikke se noget om quantum quarry. Jeg prøver at slå det op her. Fordi det er fra den samme modpack fra XD Utilities. Så, men jeg tror, vi skal gøre, det er, hvis vi prøver at gå et par blokke op her. Sådan. Og så vi tager dem her. Så skal vi have... Jeg tror, vi skal gøre... det er noget, man kan ikke sætte dem her. De her blokke, actuators, dem kan du ikke sætte på en anden blok. Du kan kun sætte dem fast på quarry-blokken. Så jeg tror, vi skal gøre sådan der. Og så tror jeg, det er godt, at vi skal have... det er godt, at vi skal have nogle flere af dem. Hvad siger den nu? Den siger ingenting. Jeg tror, vi skal have to mere af dem. Dem her. Det var hernede, vi skal lave den. What? Hvad mangler vi? Nå, den tager den der hakke. Det skal den ikke. Jeg skal ikke bruge min gode hakke. Nej, det er ikke sådan, man gør. Hold op. Og så skal vi sådan, og så gør den igen. Så gjorde den også før, da jeg ville lave de der spikes, så ville den også tage mit gode diamantsværd. Det skal den lade være med. Okay, sådan, og sådan, og så kan vi højreklikke på den. Yes, nu er den så aktiv. Og så kan vi så sætte nogle forskellige ting ind i, men den har ikke noget strøm lige nu. Den skal også have en kiste at putte tingene ind i. Så lad os prøve at se, om vi har en chest. Og så skal vi generere en masse redstone. Altså RF-strøm. Vi kan sætte en kiste der, og når den så miner noget, så putter den det ind i den der. Så vi skal finde på en måde at lave en masse RF. Generator. Var der ikke noget med, at der var en star... Nether star generator. Den genererer garanteret en hel masse RF ud fra en nether star. Se, vi skal bruge Wither Skeleton Skulls. Havde vi ikke nogen flere af dem? Dem synes jeg, vi havde nogen... Hvad gjorde dem? Jeg er sikker på, at vi havde nogen tilbage. Er de? Jeg ved ikke, hvor de er henne. Dem har vi da ikke brugt, har vi? Er jeg blind? Det kan være, at jeg er i den her. Vi har fem. Perfekt. Så skal vi have en Nether Star og en Furnace Generator. Jeg kan ikke huske, om jeg har den. Furnace... Det har vi ikke. Så vi skal lave en furnace, så skal vi have redstone og en star. Den der. Og redstone.
Hallo. Redstone 1, 2 af dem. Og hvordan laver vi den her? Der skal vi have en almindelig furnace med redstone jern. Og det her. Jeg laver lige det her. Sådan. Nether star generator. Så vil vi hellere tage en star med. Okay. Og så lad os prøve at stille den her et eller andet sted. Jeg ved ikke, hvordan den fungerer. Sådan. Genererer 400.000. Jeg smider den ind i. Hvad genererer den så? I 2 minutter genererer den hvad meget. Hvorfor gør den her ikke? Okay, den er i gang. 20.000 RF i sekundet. Det kan godt være, at den her den genererer for meget. At det var for kraftig en generator, vi har lavet her. Men så, ja, nu går den i gang med at mine i en virtuel dimension, som vi så ikke har. Det kan være, så vi skal sende alt det her over i en af de her... lad os prøve at se. Energy... Det kan være, vi skal prøve at sende over en af dem her. Så hvis vi sætter den... Nej, lad nu være. Det går helt galt for mit hold i dag. Der. Så sætter den der. Fjerner den der. Vi kan flytte det her senere. Det er bare lige for nu. Så skal vi lige have... prøv at vente. Hvorfor tager jeg skade? Jeg er blevet withered eller andet. Måske er den der generator. Transfer. Og sådan en der. Jeg ved ikke, hvorfor jeg blev en withered. Kan vi sætte den der på. Og så tage den her og sætte der på. Så putter den det bare derinde i. Okay, så lad os prøve til at lave diamanter. Så tager lige en diamant herfra. Og putter ind i her. Boop. Sådan. Og så skal vi have nogle speed upgrades, så den flytter de der ting hurtigere. Det kan man nemlig putte ind i den her. Bob. 20 af dem. Sådan. Og så burde den kunne flytte tingene hurtigere herindfra. Ja, se. Det kan nok godt. Vi kan godt være, at vi skal have en stack upgrade. Er der noget, der hedder en stack upgrade? Det er der. Den der, tror jeg. Skal vi have en rød, en diamant og en gul? Har vi nogle flere af de der røde? Nu fik jeg et weather igen. Hvor er det at spise? Kan vi vide, om det er den der her nether star generator der? Vi har en rød. Så skulle vi have en gold. Der guld. En af dem her. Og så kan vi lave den der. Så lad os prøve at putte den i. Og så se, om det går hurtigere. Sådan. Hvorfor kan den ikke tage en hel stak af gangen nu? Er den her gået stå? Åh, den er kommet dertil. Okay, så skal vi så tage... vi skal tage ores ud på en anden måde. Og det kan vi gøre med et filter. De ting, den ikke kan håndtere. Den her, de ting, den her ikke kan håndtere. Skal vi så tage ud. Hvorfor er den her så langsom? Det ved jeg ikke. Clay, marble. Au. Jeg tror, det er den her, der giver mig det der. Det ved jeg ikke. Okay, jeg tror lige, jeg vil lave et filter, sådan ligesom vi har herover. Det kan jeg lige gøre off-cam her, mens jeg dør. Ligesom vi har på den her, for eksempel. Ikke? Der har vi et filter herinde, hvor vi siger, potion of healing og chain og alle de her ting, dem skal den smide i skraldespanden, og de andre ting skal den smide derover. Og jeg har også sat en på her, det her filter, hvor jeg siger, at den kun skal tage penge ud. Det er nok ikke nødvendigt, fordi den kan ikke... Jeg har også forsøgt den faktisk, så det var nødvendigt. Det var godt, jeg fandt ud af det. Jeg troede ikke, det var nødvendigt. Men sådan, så den kun tager pengene ud og putter i den her kasse, og de andre ting ryger i den her over, og resten ryger i skraldespanden. Så jeg vil lige lave et filter, og så vil jeg prøve at rode lidt med det her, og så er jeg tilbage om 2 sekunder. Okay, nu har jeg så fået sat filteret på, men den er godt nok ikke ret hurtig, den her. Det er også kun en Energy Condenser Mark 1. Jeg tror nok, jeg har lavet en af de der Mark 2. Jeg ved ikke, om den er hurtigere. Condense... ja, så den koster 10 millioner i stedet for 40.000. Så det kan godt være, at det er derfor... Det kan være, hvis vi prøver at tage den der væk, og så sætter en Mark 2 op i stedet for. Se, om den er hurtigere. Okay, vi samler den første op. Den her, den er løbet tør for strøm. Så vi kan være, vi skal prøve at få den endnu en nether star. Vi har ikke fået ret meget ud af det. Hvorfor er de der ting røget hernede i? Nå, det er fordi den putter... okay, jeg satte en kist her, fordi jeg tænker, så kunne jeg tage nogle tingene ud. Men alle siderne på den her kontraption her, det her nether quarry, hvis der er en kist ved siden af, så vil den forsøge at putte ud i det. Så hvis vi lige tager det der ud, og så putter tingene herinde i,
så vil I se, at den nu vil den forsøge at putter den ikke de forkerte ting ind i ind i den her, altså ting den ikke kan bruge. Hvorfor? Nå, det er fordi den ikke ved, hvad den skal lave ud af dem. Lad os lige fortælle den, den skal lave diamanter. Den her kan heller ikke tage imod diamanter. Se, om den hurtigere. Det ser ud som om den var hurtigere, gør det. Sådan. Den der kan ikke tage imod diamanter. Dem der kan den ikke tage. Den må godt æde dem der. Stoneburn kan den ikke tage. Dem der, sådan. Og den der bog kan den sådan set også godt få. Den kunne jeg ikke bruge sådan noget. Det ser ud som om den her den er hurtigere, og den har lavet 3 diamanter til os. Fordi vi beder den her om at lave diamanter, så kan den ikke modtage diamanter. Jeg kan give den diamanter. Det vil den ikke, det vil den ikke være med til. Så de her ting her kan vi så tage ud. Der var nogle flere ting herinde, jeg vil ikke smide væk mere. Og dem kan jeg så putte over i. Og alt det her kan jeg så automatisere på et tidspunkt. Men nu kan jeg smide de her ting herinde i. Og det kan I godt huske, så er det bare, det bliver lavet om til års herover. Igennem de her maskiner her, som står og arbejder. Hvad laver den der? Nå, det er jo kul. Okay. Yes. Men jeg tror, den her Nether Star Generator, den er måske lidt for vild. Det kan være, vi skal prøve at lave en anden. Prøv lige at se. Den kostede en Nether Star at lave. Og nu koster den. Hvis jeg putter den her ind i, kan jeg så tage den ud igen? Nether Star Generator. Det kan jeg ikke. Så det kostede en Nether Star, det der lille trick. Det vidste jeg ikke, så skulle jeg ikke putte den der i. Det troede jeg. Jeg troede, fordi den havde en MC-værdi, så troede jeg, at den ville have lært den. Men det gjorde den ikke. Og det lærte vi så noget af. Så lad være med at gøre det. Prøv at putte den der væk. Hvad skal vi ellers prøve? Den der skal vi heller ikke bruge. Vi skal prøve at finde en anden generator. Hvad har vi ellers? Vi har mana, nej. Culinary, det til at lave mad. Ender generator. Hvad tror jeg, den skal have? Ender pearls. Obsidian furnace generator. Skal vi prøve at lave sådan en? Furnace. Hvorfor har jeg ikke en furnace generator herinde? Det forstår jeg ikke. Jeg er sikker på, at jeg har lavet den. Og de der machine blocks, dem har jeg helt sikkert. Hallo? Machine. Se, det her. Machine block. Furnace generator. Nej, hvad var det? Det var den der. Der skal vi have en furnace generator. Har den ikke en værdi? Jo, den har så. Jern og redstone og en almindelig furnace. Okay. Hallo? Slet. Iron. Red. Hallo? Red. Det går ikke så godt for mit hold. Og vi har en furnace. Okay. Lad os se, om vi kan lave den der. Så vi skulle starte med at lave den der. Okay. Boop. Hvorfor lærer den det ikke? Jeg forstår ikke, hvorfor den ikke lærte den. Se, den har ikke lært den. Hvorfor har den ikke lært den? Det forstår jeg ikke. Så skal jeg lave den. Skal jeg lave den igen. Sådan. Okay, jeg forstår minus af, hvad der skete derhenne. Lad os prøve at se, hvis vi sætter den der. Hvad skal den have? Skal den have Ender Pearls? Det skal den. Den genererer ikke ret meget. Se, 40 RF per tick. Det er stadigvæk nok til, at den her, den... Ja, nej, ikke helt nok. I kan se, når den kommer op til 2000, så tikker den ned. Og det betyder, at den er nok for langsom. Nu outputter den til den der kiste. Det skal den ikke. Ikke med den. Jeg prøver at se før, der blev det bare fyldt op med det samme. Det kan selvfølgelig... Ja, og herinde, der sker ikke rigtig noget herinde. Der er heller ikke noget der i. Den her, den er for langsom. Den genererer ikke ret meget. Jeg ved ikke engang, om 40 RF per tick, det er jo ingenting. Så vi skal finde en anden generator. Så den var ikke god nok. Explosive, det skal TNT, det gider jeg ikke. Furnace, halitosis, dårlig ånde. Hvad for noget, jeg ved ikke. Redstone, magmatic, det er strøm. Det tror jeg også kun, den giver 40 RF. Netherstar, overclocked, pink. Slimy, survival. Det kan godt være, vi skal have den der. Undead. Jeg ved ikke, hvad den skal have. Kan vi se, hvad vi kan bruge den til? Hvad kan vi lave her? En rainbow generator. Skal vi have en af alle de andre? Another generator creating power test. Unlimited power of the rainbow. Ingen anelse om, hvad det er. Rainbow generator. Nå, pyt. Det er godt, hvad vi skal lave den der igen. Nether Star. Fordi den kunne i hvert fald følge med. Men jeg ved ikke, om vi får noget ud af det her. Altså, om det giver en net profit på EMC. Jeg tror lige, jeg laver den anden igen. Hvad med den her? Kan den... Hvis jeg putter den ind i her, lærer den sådan.
No, der stod ikke noget ind. Der, jeg ved ikke, hvorfor den har holdt med at lære ting. Det ved jeg ikke. Nå, jeg laver lige en ny Nether Generator, eller Nether Star. Nå, jeg har ikke nok ressourcer til at lave den der Nether Star Generator igen, fordi vi skal bruge de her Wither Skulls, og for at lave Wither Skulls skal vi bruge 8 af de her Block of Coal Coke. Og selvom jeg har holdt den her i gang, så har jeg stadigvæk ikke nok. Jeg har fået lavet en anden lille ting her. Jeg har lavet sådan en, hvad hedder den her, Mechanical Crafter. Og så har jeg givet den en opskrift med Creosote Oil og Wood. Og når jeg så smider Creosote Oil herinde i, så laver den simpelthen det her Treated Wood. Sådan. Og så kan vi smide spandene tilbage derinde i. Sådan. Og så kører den bare videre. Så jeg har ikke nok til det der nu. Så nu tænker jeg, nu prøver vi bare at lave nogle flere af de her. Så nu har jeg sat 10 af dem op. Så, og jeg tror kun, de laver 40 hver. Det her, det er en helt almindelig furnace generator. Fordi med en af dem, der du slet ikke har set den bevæge sig, den der nål, om den får ressourcer. Så jeg tror bare, vi kan hælde lige så meget strøm ind i den her, som den forreste har ikke noget. Sådan. Nu lyser de alle sammen rødt. Okay. Får den her noget. Nu får den lidt igen. Okay. Og den her, der sidder noget fast der. Okay. Jeg vidste ikke, der kom hemp seeds, så det må vi lige fortælle den, den ikke skal tage. Sådan. Tager den så de andre ting nu. Kommer der noget herind? 7. Ja, prøv at se, hvor langsomt det går. Det er jo, det er jo horribelt. Jeg har godt nok taget de her ud, fordi jeg, den kunne ikke rigtig finde ud af det alligevel. Så det kan godt være, at vi skal prøve at smide dem tilbage i de her speed upgrades, fordi det gik så langsomt. Ting. Det kan jo være ligegyldigt. Så nu kommer der lidt i hvert fald med alle de her generators her, men jeg tror, at det er en udgift til, at det koster 20.000 af for at smide en stak af det her charcoal ind i. Og charcoal er billigere end almindelig kul, det har jeg tjekket. Det er halv pris. Så, og så får vi en lille smule af de her ores ud. Men det er ikke, jeg tror ikke rigtigt, det her det er måden at få EMC på. Det er måske måden at få ressourcer på. Men lige snart du har fået en af dem, så kan du bare EMC-kopiere dem. Og den her over. Så prøv at kigge på, hvor hurtigt der kommer diamanter ind. Så den står på 12, 13, 15, 16. De vælter ind, altså. Jeg kan ikke tømme den lige så hurtigt, som de dukker op, stort set. Så det her, det er den bedste måde at gøre det på, tror jeg. Og det her, det var godt at prøve det. Det er et godt eksperiment, men jeg tror ikke, at det er en god måde at få de der ting på. Prøv at se den. Rigtig langsomt i forhold til de her over, som med 5 af de der, så kører den sådan der meget hurtigere. Så det er nok ikke en måde at gøre det på, men det skulle testes og tjekkes. Og vi kan bare lade den stå og køre og se, hvis den støder ind i ting. Boxside over, det skal den også lære, at den ikke må, at den ikke må tage. Så skal vi lige lære den sådan. Put den der ind i igen. Det var ikke den, det var den der. Okay. Og så kan den køre videre. Dirt. Silver, bauxite, lead, copper. Ja, vi får de der andre ting, men jeg tror ikke, det her det er måden at gøre det på. Men nu er det prøvet. Det var godt at få undersøgt. Nogle ting, de ryger stadig ud. Jeg tror, jeg har lavet det her hul her, der, og jeg tror, det er derfor, tingene ryger ud. De ligger altid der. Det var fordi, før der skulle XP'en og have en måde at komme ud på. Men det var ligegyldigt nu, så jeg kunne måske godt lukke det der hul. Det kan også være, det er ligegyldigt. Det er så lidt i forhold til. Så. Men jeg tror, det er nok for nu. Jeg tror, næste gang kan det godt være, at vi skal måske prøve at tage til Nether og lave en zombie pigman farm. Det kunne måske være cool, bare for at prøve. Fordi der er noget, der hedder en builder, den her. Machine frame. Yes. Med den kan du nemlig bygge ting, altså lave et ligesom et blueprint ude i luften med, at du vil lave en stor plade, eller en cirkel, eller en kasse, eller et eller andet. Og så stiller du en keystone på den, og putter et eller andet i, sten for eksempel, og så bygger den for dig ude i luften, lynhurtigt. Så det kunne sikkert være en lynhurtig måde at lave en, måske en super effektiv zombie pigman farm på. Og de smider guld, som er noget af det, der er allermest værdi. Så det kunne måske være sjovt at prøve. Er den der, den er ikke gået. Der kom noget jern også. Okay. Ja. Der var også en anden, der sagde, at man kan jo herinde i den her. Herinde. Der har vi det her biomarker. Og der kan jeg så lave en biomarker til mesa. Det vil sige, at jeg skal finde en mesa. Fordi så vil jeg få meget mere guld. I kan se, den er. Okay, det så går lidt hurtigere nu end før.
Og I kan også se, hvordan den miner fra toppen af verden, Y64, ned til Y0, i den der Quantum Quarry-verden. Men den er ikke så hurtig. Men der kunne jeg så finde... jeg skal lave en blank biomarker, som vi laver. Sådan her, den er ikke svær at lave. Og så skal vi flyve rundt ude i verden, så kan jeg slå den her til. Og biome, vi er her, tiger. Så skulle jeg finde en mesa. Når jeg finder den, så skal jeg højreklikke med den der biome-marker i hånden, og så flyve tilbage og putte den ind i den her maskine her. Og så vil jeg så få mere guld, fordi der er meget mere guld i en mesa-biome, end i alle andre biomes. Men den er ikke særlig hurtig, den her, så vi har fået én diamant på nuværende tidspunkt. Det er jo ingenting. Hvad var den her på? 18 før eller sådan noget? Så den er allerede på 70, altså det vælter ind. Så jeg tror, det her det er måden at gøre det på med hensyn til MSC. Men jeg vil stoppe. Lad os sige, det var godt for i dag. Vi fik prøvet det. Fandt ud af, at det ikke duede. Men sådan er det jo. Og den der anden generator, der, det kan være, vi kan prøve at sætte den på senere og se, om den så bliver det værd. Men en netherstar koster 150.000, og den kører i 2 minutter. Og jeg tror ikke, vi får 150 EMC ud af den her kiste på 2 minutter. Ligegyldigt, hvor hurtigt maskinen her, den kører. Så jeg tror ikke, det er det værd. Men det står for nu. Tak fordi du kiggede med. Hvis du kunne lide episoden, så ved du, hvad du kunne gøre. Og så ses vi næste gang. Hej hej.